Hvad er den der? Vi får lige lidt mere med på egen film. Og I må endelig huske altid at like alle mine film på YouTube med min lille søde hundevalg. Bølle. Min telefon, den skal lade være med at drille, for ellers får den altså snart en hammer. Den går den nu på telefon. Så er det. Kom så, Bølle. Bølle, kom så. Der. Vi får lidt mere med.